Velkommen til meditationen Få en bedre søvn. Denne simple guidede meditation vil hjælpe dig til at falde let og naturligt i søvn. Jeg vil bede dig om at tillade din underbevidsthed at slappe mere og mere af, og at du bruger din forestillingsevne så godt du kan og på din helt egen måde. Jeg går ud fra, at du er klar til at falde i en dyb søvn, at du har forberedt dig så godt du kan på at skulle sove og falde i en dyb og rolig og afslappet søvn. Jeg vil bede dig om at lægge dig godt til rette og finde den måde at ligge på, som er allerbedst for dig. Kig dig lidt omkring og luk øjnene, når det passer dig. Lad lyde være lyde og tanker være tanker, imens du ligger behageligt og tillader din krop at falde til ro i den mest behagelige position for dig lige nu. Forestil dig et øjeblik, at alle dine muskler i kroppen giver slip. Tag gerne en dyb vejrtrækning, imens du bringer dine tanker hen mod dit åndedræt. Hver gang fra nu, når du trækker vejret ind, så forestil dig, at dit åndedræt flyder ned gennem din brystkasse og spreder afslapning ud i hele din krop. Det her er din tid. Lige nu. Nu er det din tid til at slappe af, sove, slippe dagens indtryk og forny dig og alle dine celler i hele din krop. Jeg vil bede dig om at tage kontakt til dit hjerte og tillade dig selv på din helt egen måde at føle dig afslappet, mens jeg taler til dig. Jo mere du slapper af, jo mere lægger du mærke til den stille rytme i din vejrtrækning. Jo mere du tillader dig selv at slappe af ind i din vejrtrækning, når du ånder ind, stille og roligt, ånder ud. Så prøv at forestille dig, mens du trækker vejret på din helt egen måde, at du trækker ren energi ned i lungerne, der flyder roligt ud i din krop. Du kan slippe alle dine spændinger i din krop nu. Og lad dem forlade din krop med dine udåndinger. Du udånder dine bekymringer så let som ingenting. Dine bekymringer forlader din krop. Og dine spændinger forlader din krop. Bekymringerne flyver afsted. Ud af din krop. Og forlader dem. Andre lyde omkring dig vil langsomt glide i baggrunden og forsvinde. Tillad nu dig selv at slappe endnu mere af og gå endnu dybere og længere ned i denne rolige tilstand. Tillad dig selv at komme ind i en tilstand, der ligger i tiden mellem din vågne tilstand og din sovende tilstand. Alt imens din krop falder mere og mere til ro. Og læg mærke til, om det føles godt for dig at gøre det.
Jeg vil invitere dig til at slappe af i alle dine muskler. I dit ansigt et øjeblik. Slap af i din hovedbund. Din pande. Dine øjenbryn. Dine øjenlåg. Og de bliver mere og mere tunge, jo mere du slapper af og får ro på dit åndedræt og kroppen. Mærk efter, om dine tænder er presset sammen. Bare slap af nu. Slap din hage og kæbe af, så godt du kan, og tillad alle musklerne i dit ansigt at give slip. Og nu slapper du af i din nakke, i halsen foran, og nakken bagved, helt igennem til dine skuldre. Mærk, hvordan dine skuldre måske slapper fuldstændigt af. Og giv slip på enhver spænding, der måske er i dine skuldre. Og mærk, at det føles godt at gøre det. Og tillad nu dine arme at slappe af. Dine overarme, dine albuer, dine underarme, helt ud til håndledene. Dine hænder, selv dine fingre slapper af og giver slip. Forestil dig, at dine arme bliver tunge, slappe og bløde. Dine arme bliver tunge, slappe og bløde i en afslappet og rolig tilstand. Og nu endnu dybere. Tillad nu dig selv at blive dobbelt så afspændt og afslappet som før. Dobbelt så rolig med hver vejrtrækning. Og læg mærke til, hvor meget mere dybt og regelmæssigt dit åndedræt er blevet, end det var, da vi startede for lidt siden. Mærk dit åndedræt. Mærk rytmen i dit åndedræt. Alle dine celler falder ned i en dyb og behagelig afslappet tilstand. Tillad dine brystmuskler at slappe fuldstændig af. Lige ned i din mave. Mærk din mave slappe af. Og slip de spændinger, som der måske måtte være her. Tillad dine rygmuskler at slappe af. Hele vejen fra den øverste del af ryggen, ned langs rygsøjlen og ned i lænden. Giv slip. Giv slip på de spændinger, der måske er ned i lænden. Og ret dit fokus mod dit bækken, og giv slip på de spændinger, der eventuelt måtte være der. Og i dine hofter. Læg mærke til, om der er spændinger der, og giv slip. Giv slip på de spændinger, der måske er i dine hofter. Ret opmærksomhed mod dine ben, og mærk, de slapper af. Mærk dine lår, dine knæ, dine underben, dine ankler, dine fødder og helt ned i tæerne. Mærk den afslappede og dybe ro, der er hele vejen fra
din nakke og dit hoved, ned igennem ryggen og maven, ned til hofterne og benene, og helt ud i dine fødder, ankler og helt ud til dine tæer. Ja, selv dine tæer slapper af. Roligt og nemt slipper du alle dine spændinger, mens du glider dybere og dybere ind i søvnen, ned i den dybe søvn. Og nu, hvor du slapper dobbelt så meget af fra hovedet og ned gennem ryggen og helt ud til tæerne, er du fuldstændig afslappet og faldet til ro. Giv slip på dig selv og lad din krop og dit sind blive ét. Dit sind slipper de sidste tanker, som du ser forsvinde væk ud i natten. Og nu er du klar på alle områder til at falde i en skøn, afslappende, dyb søvn. Om et øjeblik vil jeg tælle ned fra 10, og jeg vil bede dig og din underbevidsthed og dit dybe sind om at forestille sig, at du med hver nedtælling bevæger dig ned ad din egen trappe, ned mod søvnen. Forestil dig 10 trin, der fører ned, ned, ned. Det er disse trin, som vil føre dig ned til drømmeland. Dybt ind i søvnen og dybt ind i afslapning. Om et øjeblik vil jeg bede dig om at gå ned ad disse trin. Og jeg vil tælle dem for dig et ad gangen, og du vil opleve, at jo dybere du går, jo mere afslappet vil du blive. Og jo mere afslappet du bliver, jo dybere går du. Så når du er klar til at gå ned ad trappen, begynder du langsomt at gå ned ad trinene. Mens jeg tæller ned fra 10 til 1. 10. Dybere, afslappet, mere behageligt. 9. Dybt afslappet, dybt behageligt, bevæger du dig ned ad trappen. 8. Mere og mere afslappet. 7. Dobbelt så afslappet med hvert trin ned ad trappen. 6. 5. Dyb søvn. Mere og mere afslappet. 4. Dobbelt så træt for hvert skridt ned ad trappen. 3. Mere og mere afslappet. 2. Du er nu næsten ved foden af trappen. Nu. Kun et trin tilbage. Mere sikkert og afslappet end nogensinde før. 1. Hele vejen ned. Du er nået til enden af trappen og fornem, at din krop synker ned i din seng, og du ligger dejligt og behageligt, og mærk dig selv, og at du står det mest afslappede sted i hele verden. Det mest rolige sted, du har. Forestil dig, at du står foran en dør. Du står ved bunden af trappen, ude foran en dør. Døren er lukket, men du kan åbne den. Og du ønsker virkelig at gå igennem døren og se, hvad der er på den anden side. For du ved, at der venter dig noget vidunderligt og skønt. Nemlig en dyb og rolig, afslappet tilstand, hvor du er i en dyb søvn. Gå nu over og åbn døren på din helt egen måde. Og gå ind ad den
når du er klar til det. Forestil dig, at når du går ind ad døren, så er du ude ved en strand, ude ved havet. Du kan høre bølgernes brusen, og du kan fornemme, hvordan den brusen af bølgerne vugger dig i søvn. Fornem, at søvnen breder sig i hele din krop, og det føles fuldstændig fantastisk. Du er fuld af glæde og afslappethed på alle områder og på alle måder. Og lad dit dybe sind lytte til de her bølger og til min stemme. Forestil dig, at de bølger, du står ved ude ved stranden, hjælper dig til at slippe de resterende spændinger, du måske har i din krop. Og alle de resterende tanker og bekymringer. Giv slip. Giv slip på fortiden, og giv slip på fremtiden. Bare se dine bekymringer og tanker forsvinde ud over havet, og tillad lyden af hver bølge, der kommer, og hjælpe dig ned i en dybere og dybere og roligere søvn. Den naturlige rytme fra havet får dig til at slappe af. Du er afslappet, du er rolig. Og for hver åndedrag du tager, mens du sover, så bliver du dobbelt så afslappet. Og for hver bølge, du lægger mærke til, mens du står på stranden, efter at være gået ned ad trappen, så tillader du dig selv at falde i en dybere og dybere søvn.